velkommen. I dag der er det den 2. august, og det betyder, at for et år siden, der fødte jeg vores yngste søn David. Så han har fødselsdag, han bliver et år i dag, og vi skal fejre det her hen over weekenden, og så tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt at vlogge det, og jeg håber, I har lyst til at kigge det. David, han plejer altid at være den første, der vågner, men i dag så sover han stadig. Vi andre er stået op, mig og Henrik og storebror, så lige om lidt skal vi ind og synge første sang for ham. Men inden vi går ind og synge første sang, så vil vi blive rigtig glade, hvis I lige vil smide et like på den her video. Og husk endelig at få abonneret, hvis I ikke gør det i forvejen. I dag er det Davids fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. David, tillykke. Tillykke. Vi har lige afleveret drengen et par timer i vuggestuen. Det bliver bare lige en kort dag. Vi henter dem efter middagslur. Men det tænkte vi, så kan David lige fejre sin fødselsdag på stuen, så de kan synge, og han kan dele ud. De plejer også at få en lille gave. Og det var også smart, fordi så kan mig og Henrik handle ind imens, for vi skal først holde fødselsdagen på søndag for familien. Så vi skal ud i dag og have bestilt kagemand og handlet sodavand og juice og kaffe og sådan noget. Og så i morgen, der tager vi hen og gør klar, at vi skal holde fødselsdagen i samme lokale, som vi holdt vores fødselsdag. Vi har været i Kvickly og bestille kagemand og boller. Vi bliver 23 eller 26. Det ved vi ikke helt endnu, så vi bliver faktisk ret mange. Og så skal vi bare lige have noget pålæg og juice og sådan. Det er lidt nemmere at holde fødselsdag på den måde, end da mig og Henrik skulle grille. Der skal man have så meget forskelligt. Vi er lige inde i Søsterne Grene for at købe service. Vi køber bare pap ligesom sidst. Men så tænkte jeg også lige, at jeg skulle købe sådan nogle her. Fordi i morgen der skal jeg faktisk teste noget surprise baby shower hos min veninde Laurine. Og så har jeg været ude og købe en gave, og så er det også mig, der skal have lyserødt slik med. Og så tænkte jeg, det kunne være sødt at lave sådan nogle små bøtter med slik i. Henrik, han stemmer for dino-tallerkener til Davids fødselsdag. Sidste stop. Aller sidste stop. For rigtig mange er det jo en tradition, at når man bliver et år, så må man få sit helt eget lavkagestykke. Man må spise med fingrene, og så skal der selvfølgelig et ital i. Nej, se hvad der står og venter på mig. Alt for cool. Se, Bobben. Ja, den er smart. Den er rigtig smart. Sure smelfine. Glade smelfine. Vi er nok nødt til at købe rullepølse. Vi har lige været ude at handle på at lægge til bollerne til i morgen, men så blev Henrik sulten. Ja. Nå, men som jeg sagde, så skal jeg jo til baby shower i morgen, så jeg har købt en masse lyserødt slik. Og så vil jeg lige vise jer, hvad jeg har købt til hende i gave. Hun får en lille pige, så jeg har købt sådan en fin lille cardigan i sådan noget her strik. Så jeg har købt den i en lidt større størrelse, fordi at hun skal kunne passe den til efteråret. Det her det er 4-6 måneder. Jeg fatter ikke, at hun snart får en lille baby, og så sidder man her, så er ens yngste baby i et år. Så jeg har købt en lille gummigiraf, og en lækker body lotion til baby. Og sådan samlet, så synes jeg, det ser meget fint ud. Og nu er planen egentlig, at vi vil dække et bord herude til nogle eftermiddagsboller, så vi kan fejre David, når vi henter ham om lidt sammen med storebror Adam, og vi kan synge noget fødselsdagssang, og han kan få en gave, og vi kan hygge os. Og så i aften, så får vi igen nogen på besøg fra København, de andre feriegæster lige har rejst hjem. Dem havde vi jo en masse med i den forrige blog, hvis I ikke har set den video, så er den linket op i kortet. Men i dag, så kommer min fætter, min kusine og min fætters barn. Og til jer helt gamle følgere, kan I huske ham her? Og vi får lige noget på det rene, for jeg tror ikke, I ved det. Hvad hedder du? Nikolaj. For jeg tror bare, I ved, at han hedder Fætter. Ja. Det er nemlig Fætter. Og lige sådan, da jeg begyndte at lave YouTube, der boede ham og hans familie hos mig og Henrik i vores gamle hus. Og der vloggede vi hver dag en hel sommer, og han var rigtig meget med. Jeg kan huske, at folk, da han så flyttede tilbage til København, blev ved med at skrive, om han ikke snart kom med. Og så har vi bare ikke set ham i videoerne i meget lang tid. Den her weekend, der er han med igen. Når nu ringede min mor lige og sagde, at hun havde lavet en lavkage til David. Og også havde købt et ettal til i dag. Nu har vi inviteret dem hen her sammen med os, når vi har hentet drengene. Så tager hun lavkage med, og så tror jeg, at vi putter vores ettal i kagemanden. Fordi han behøver sikkert at få ettal både.
i dag og på søndag, så kan han få et lagkagestykke i dag på sin rigtige fødselsdag. Så nu kommer der også fødselsdagsgæster, det bliver da hyggeligt. Henrik og jeg har bare købt sådan en kig og find bog til ham, som han får i dag. Sådan en, der er rimelig nem. Find en vaskebjørn. Han mangler virkelig ikke noget, og for ham handler det jo bare om at have noget at pakke op. Altså han forstår det jo alligevel ikke. Op, fordi vi ved, at vi kommer til mere at mangle ting til ham til efteråret og vinteren, når han skal begynde at have flyverdragter og alt sådan noget. Og vi ved ikke, hvad størrelse han bruger til den tid, så vil vi hellere gemme pengene og købe noget der. Vi har også sagt til alle familier, sådan at han bare ønsker sig gavekort og sådan noget, så vi kan gemme det til den tid. Det er noget andet, når Adam han bliver 3 år til september. Altså han synes jo, det er fedt at få gaver. Han er jo begyndt at forstå det nu. Men det gør sådan en lille baby jo ikke. Jeg har lige dækket bord. Vi skal lige have nogle bolder på sådan noget, men nu skal vi hente drengene og se. Endelig kan vi gøre brug af David og Adams fødselsdagstog. Fødselsdagsbabyen er hjemme. Og David blev fejret i vuggestuen og fik en gave. En sød lille bamse og et kort. Han er meget heldig. Og de havde sunget, og han havde delt ud. Prøv lige at se en lagkage, min mor har lavet. Den er godt nok flot. Adam hjalp i bukkerne med at pakke ud. Hvad er der i? Der er 3 der. Det er en slikæbe. Så kan du bare gå til den, min skat. Kan du ikke finde noget af bukkerne? Jeg har noget slik, hvad han skal tage fat. Det er lørdag. Jeg filmede ikke, da vi var herinde hos min mor i går. Det var der, vi skulle hen og mødes med mit fætter og barn og kusine, fordi de bor der, mens de er her. Men vi skal også derhen i aften, så kan det være, at filme der. Jeg skal til at lave de der slikbøtter, som jeg skal have med til min venindes baby shower, og skal pakke hendes gave ind, og så skal jeg derhen. Oprindeligt havde jeg egentlig ikke tænkt mig at tage mit kamera med, fordi jeg kan jo ikke spørge min veninde, om hun er okay med, at der bliver filmet, for det er jo en surprise. Men samtidig så gik jeg lidt og tænkte, at det kunne godt være, at hun synes, det var hyggeligt at have minderne på video. Så jeg skrev til hende af hendes veninde, eller vores veninde, eller hvad man siger, som står for det. Og hun synes bare, at jeg skulle tage det med. Så hun tager kameraet med, og så må vi se, hvor meget jeg får filmet. Så det ser da meget cute ud. Så er det altså med unicorns. Så. Skal jeg pakke gave ind? Jeg kom lige i tanke om, at jeg havde den her pose, som jeg fik til min fødselsdag. Den er ret passende til gaven. Så jeg sagde lige til Henrik, at med de her ting og smølfine, så er der vist ikke nogen tvivl om, at det er en pige baby shower. Kan I gætte, hvad for nogle sko jeg har på? No way! Cykelfjords. Smølfer. Docs. Jeg har lige været i øret, fordi at jeg har mega ondt i øret. Lige pludselig ondt i min hals, og så føler jeg, at det hjælper med vand. Men jeg er i hvert fald kommet ind fra baby shower, og nu er Henrik lige lavet tidlig aftensmad, og så skal vi snart hen og dække bord og gøre klar til fødselsdag i morgen. Man kan lige smage. Det er sommer. Det ser også lækkert ud. Mm. Så er vi her igen. Det er jo kun 2 uger siden, at vi sidst holdt en fest her. Shit. Bum, så blev det bordet dækket igen. Vi blev alligevel 27. Vi blev lidt flere, end vi havde regnet med. Så vi havde ikke nok dug. Men altså, genbrugslys. Det er ligesom om, vi bare holder vores fødselsdag igen. Nu er det bare for David. Og med dino-tallerkener i stedet for hotdog-servietter, som vi havde. Hej fætter. Hej. Tilbage på vloggen. Ja. Efter 2 år. Er det noget sang tid? Ja. Okay, jeg smutter lige ud og tisser. Der er ikke set mig siden der. Nå, men og mormor har bakt boller. Mornings. Jeg er lige på vej i Kvickly for at hente kagemanden. Gæsterne kommer her kl. 12. Klokken den er 11 eller sådan noget. Så der er ikke så lang tid til. Vi skal også lige købe et par ekstra små ting, for nu blev vi jo lige lidt flere. Og det er virkelig godt vejr i dag. Det er super dejligt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se familien. Og Jasmine og Patrick, vores venner, de er faktisk også herovre. Og Jasmine, hun er jo Davids gudmor, så de kommer også. Så det bliver dejligt. Bum. Og virkelig mange boller. Så fint. Så blev der
linet op. Skal vi åbne nogle pakker, skat? Yes. Tak, hvor er det bare et sødt kort. Ja, vi venter lige med. I dag er det Davids fødselsdag, og kager til. David hjælper selvfølgelig med at rydde op efter sin egen fødselsdag. Så fik vi holdt endnu en fødselsdag. Endnu en gang var folk rigtig søde til lige at hjælpe med at rydde op og sådan noget, så det var hurtigt overstået. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Nu kører Fætter og Rosa og Nana lige med hjem til os her, indtil de skal sejle hjem i aften, så de kan se vores lejlighed, og så henter vi noget mad sammen. Nu kommer banden gående dernede. Hey boys! Stærke boys! Og stærk, stærk woman! 7 kilometer har vi gået. Woman? Woman? Det var Nana. Dit. Cute. Hello, cousin. Hello. Hello. Så er der mad på lejren. Bøf sandwich med kætter. Sæbebobler. Det her, det er livet. Livet i ghettoen kan være okay. Der bliver bare virkelig givet fuld gas herhjemme lige nu, kan I nok se. Der er gang i den. Og det er vores køkken, og det her, det er chips. De voksne er trætte. Slap af i tid nu. Børnene sover, de andre er kørt mod færgen. Det var virkelig, virkelig dejligt at se alle. Vi har haft en god weekend. Jeg håber, I har nyt at kigge med. Der går nok ikke så lang tid ind til næste vlog, så der ses vi bare igen. Hej!